Hej, jeg er kommet her for at interviewe dig omkring emnet poesi. Nu skal du bare sige det, der falder dig ind, okay? Du behøver ikke tænke så meget over det nu. Første spørgsmål er: ved du, hvad poesi er? Og kan du fortælle det, du ved omkring det? Jeg ved ikke særlig meget om poesi, men jeg har hørt noget med omkring det, måske kunne være noget med digte. Og fortællinger og sådan noget. Spis noget, som det hedder. Smukke ord. Ja, smukke ord. Ja. Er det det? Ja. Fint. Næste spørgsmål. Kender du poetik? Kender hvad? Poetik? Poetik? Nej. Okay, det vil du så ikke være. Okay. Tredje spørgsmål. Hvornår tror du, de første digte eller lignende blev skrevet her i Danmark? Jeg tror, det var omkring måske 1600-1700-tallet. 1600-1700-tallet? Ja. Ja. Og du skal også tænke på, at det behøver ikke direkte være digte, men noget, der minder om. Aha, så er det måske... Jeg tror stadig, det er 1600-1700-tallet. Okay, fint så. Fjerde spørgsmål. Når jeg siger Shakespeare, ikke? Hvilke værker tænker du så på? Hvad er det nu, der hedder det der, et eller andet med skaftet... Jo, virkelig, der er et eller andet med skaftet... Nej, et eller andet med skaftet... Okay. Virkelig, det er et eller andet, som er sådan en stort skuespil, som Shakespeare har lavet, som er et eller andet med skaftet... Hvad med min dreng og en pige? Romeo og Julie? Juliet. Romeo og Juliet. Tænker du også på dem, altså? Altså, ja, når jeg hører poesi, så kommer Julie og Romeo lige ind i hovedet. Okay. Femte spørgsmål. Kender du nogle danske digtere? Nej. Hos Andersen? Ja. Plus, vidste du, at H.C. Andersen har været en digter? Og det svarede du nærmest lige på. Ja, det gør. Var du klar over det? Ja. Ja, det lyder meget godt. Tak fordi jeg måtte interviewe dig.